sige, hvis man systemet 2 uger efter, der er kommet svaret på, så kan man se hele en spørgsmål, som ikke har været logget ind i systemet. Det er lige meget, at man opretter sig efter en uge, der skulle svare, der har været helt i korrespondance fra starten. Men som sagt, og der er også noget beskrevet, men sådan afgiver tilbud. Så hvis I lige har nogle konkrete spørgsmål til tilbudsafgivning, så skal I endelig nu. Hvis I... Jeg vil lige knytte en kommentar. Det er døren af det her system har anledning på den her. Jeg føler, det er vigtigt, at vores tilbud skal den bedst mulige, jeg tænker på, den bedst mulige, når man skal aflevere tilbud til IFRS og Industry. Nu er vi så til det, når de betaler omkostninger. I forbindelse med, at det er vigtigt lige at holde for øje, hvad er det, der bliver spurgt om. Ja. Det er typisk også står i udbudsmateriale, gerne vil have med folk, der har uploadet i giftbilleder for det, og ting, vi ikke har til at holde sig til det, vi beder om. Det er for det meste Excel og for det, som alle kan. Ja. Men det er jo sådan, det er afgivning, hvor I finder vores materiale. Og som vi også sagt tidligere, at ude i EU-udbud, der er forskellige offentliggørelser. Vores mål er lidt at kontinuere start læsebrik slutsigt. Det er sådan, at være færdig med materiale. Helt underholder i hvert fald. Fra aktuelt det. Og det er jo Ja. Det er godt klar til det her. Nu er der fundet. Lad mig høre, om der er nogle spørgsmål til skolerne. Udbuddet, vi vurderer, om vi kan svare. Yes. Hvordan definerer I konfektionement ind i det? Ja. Boggrupper regner I for konfektion? Eller ikke måske? Nej, på konfektyrer har vi sagt, og chips og det læskedrik og kakaomælk og på konfektyrer. Ja. Det er jo i hvert fald som industri, altså konfektyrer, der er fokus på fede, på om det er sundt. Får vi nu, eller vores leverandører, at 10.000 bare en eller anden på papiret, så er der måske 10 kantiner på et år. Så tænker jeg bare på. Men det har vi jo allerede. Vi har spurgt samtlige skoler, og der er nogen, der så siger nej. Der er jo hele diskussionen. Skal man noget hurtigere til ungdomsskoler? Og på den anden side af vejen, skolen ligger for at få lov til at ryge, skal have med den gang, og har været i gang. Det som er, at denne her sund gør at købe netop den vare mere, mærket være tilfældet. Men i de fleste tilfælde, vi selv styrer ovenfra, og så må vi rette ind efter. Men det er hele samfundet, der ligesom bliver berørt af det. Men du har ret. Sodavand for eksempel leverer sodavand uden sukker. Har den debat været ikke leveres der ikke, der købes kun uden sukker, er man ikke kommet så det kan godt ændre. Med tyggegummi, det er noget dejligt. Jeg har sat fast på. Men ellers så udfordringen for rengørings tyggegummi, der sidder på flis. Så vil være med at sælge tyggegummi, eller tage så bare tyggegummi ligegyldigt. Altså de debatter, og det er ikke rigtig noget, vi kan leve samfundets udvikling. Yes. Spørgsmål. Du tør bare ikke, hva'? Nå. Man skal lave salg, men... Det er i hvert fald, ja. Og så vil det være... Ja. De kantiner er nok konfektyreaftalen. Ja. Korrekt. Vi får konfektyren de næste. Korrekt. Det er korrekt. Ja. For de forventer at indgå en aftale af den. Der har været en debat på et tidspunkt igen, men der har været en del debat til at have de her... Var en skole, var det at have en kantine. Nogle meget dygtige mennesker i folk. Det var da ikke den primære opgave. Og det syre skal udlisteres. Vent igen, fordi kan vi have elever, der ikke kan få noget. Hvis eleverne ikke de kan indtage undervisningen, stimuleret til at indtage undervisningen, ikke har nogen værdi, har man vendt den afgørelse skole, der var en afgørelse for at have lov til, ellers skulle man udlistere kantinen. Vent nu til, at alle, for det er naturligt, og det er jo som regel det, hvor sælges, det er fordi, hvordan skal man ellers lære noget? At man skal have mad i børnehaven. Det var heller ikke, hvad skal vi sige, for politisk almindeligt, at man lavede mad ind. Det var pædagog. Ja. Men man skal spise, ikke? Og på et tidspunkt. Og notat til alle skolerne om, alle skolerne, at dem, hvis det var ligesom børs, der var faldet, kunne godt hente den. Sådan går vi ind og søger markedet og ser, det skulle også være noget af det, der får det, at der kommer altså... Har du spørgsmål til? Nu har vi udbud. Ja. Selv indledningsvis, hvor I prøver at gøre det her også så muligt. Så vi vil byde vidne til, at man i
inden for to forskellige dage. Hvornår, om det er tilfældet i det her ude? Jeg løfter sløret for meget. Op til, at det er noget, man forhandler lokalt, men at der minimum kunne eksempelvis være forhandling med de lokale kantiner med. Der er jo ikke nogen af dem, har jo 10 kantiner. Så laver man selv i det område, netop for at komme tilbage til det med om, hvis vi har det her med 9, og det skal være kantiner i forskellige byer, hvem kan overhovedet opfylde det? På brugerne, altså der går på, at om ugen kan vi lave en aftale med leverandøren, der gælder for os og vores kantiner, måske forskellige for forskellige kantiner hos os selv. Jamen, så er det det, vi skal gøre. Det er den vej, vi skal, så vi skaber de bedst mulige forhold på distributionssiden for leverandøren. Du sagde også noget om, at I havde sat en minimumsgrænse for ja. produkter. Ja. Hvad nu, hvis den er under, hvad en leverandør ejermedlen skal være, hvad de måske har? Ja, altså der har vi jo prøvet at se på, hvad er der på skolerne af aftaler i dag. Og prøvet at se, jamen hvis vi sætter den her grænse, hvad vil det så påvirke de skoler, der er med i det her udbud? Og den grænse, vi har sat, virker rigtig fornuftig. Rigtig fornuftig på alle. Er det rigtigt, eller siger jeg for meget? Nej. Nå, det siger jeg ikke for meget. Det skal jeg så lige notere. I dag sagde jeg ikke for meget. I det her ene tilfælde. Så vi har været ude og vurdere, hvad vil det betyde for skolerne. Nogle skoler har sagt, ja, vi kunne godt tænke os, at vi bare kunne bestille 4 kakaomælk eller 3 lakridspiber. Jamen, altså planlæg tingene. Sørg for, at I bestiller, sådan så at de priser, I ønsker at få på det her, også afspejler sig i de omkostninger, som leverandøren har. Så vi mener, vi har sat, jeg ved ikke, om de er helt færdige, men der er i hvert fald sat 1 eller 2 grænser, 2 grænser vil jeg tro, for leverancer, som vi mener, leverandørerne kan opfylde, uden at det koster ekstra. Ja. Du snakker lidt om forbehold. Ja. Du tænker her på skatter og afgifter. Nej, men det er ikke et forbehold. Det er ikke et forbehold. Nej, det er ikke et forbehold, fordi det er jo lovgivning. Ja. Det er ikke et forbehold. Et forbehold er, at vi siger, at der skal leveres en gang om ugen, og så siger vi, at vi kun kommer en gang hver 14. dag. Vi vil godt byde ind på det. Den bliver puttet lige i skraldespanden. Så vi trykker på delete sådan med. Så det er sådan nogle forbehold. Kan du nævne nogle andre forbehold, Mathias? Ja, det kan være kvaliteten, man ikke kan leve op til det. Ja, selvfølgelig kvaliteten. Eller faktureringssystem, eller... Ja. Man lægger nogle omkostninger over på os, som egentlig leverandørerne skal bære med. Som skal prissættes, vil jeg hellere kalde det, ikke? Som skal prissættes. Når nu vi har talt lidt om det elektroniske indkøbssystem, vi sætter jo en limit på, eller en tidsramme på, hvornår det skal være indført hos jer, hvis I får ordren. Og hvad har vi tænkt os ved den her? Hvad tror du? Er det nogle måneder eller flere måneder?